har I det altså lige fra fristet. Jeg vil ønske nathold og nathold ser en glædelig og dejlig jul. Er du fristet? Alle kan blive fristet med et eller andet. Hvor langt vil du gå for det, du vil opnå? Hvad kan friste dig, men du kan sige nej? Alle kan blive fristet med et eller andet. Hvor langt vil du gå for det, du vil opnå? Hvad kan friste dig, men du kan sige nej? Du gør for forvinder, eller du får fjender. Hvor mange grænser har du? Du. Bevar din selvrespekt nu. Kan du se dig selv i øjne, efter alle disse løgne? Alle kan blive fristet med et eller andet. Hvor langt vil du gå for det, du vil opnå? Hvad kan friste dig, mon du kan sige nej? Alle kan blive fristet med et eller andet. Hvor langt vil du gå for det, du vil opnå? Hvad kan friste dig, mon du kan sige nej? Velkommen til Adams Villa, hvor alting kan ske. Intet er, som man tror, det er. I fristens kammer kan du sige ja eller nej. Tænk på det selv eller ej. I sagde nej til alt. Mormor Rona siger med spørgen, der hairspray. Velkommen til Adams Villa, hvor alting kan ske. Alle kan blive fristet med et eller andet. Hvor langt vil du gå for det, du vil opnå? Hvad kan friste dig, mon du kan sige nej? Alle kan blive fristet med et eller andet. Hvor langt vil du gå for det, du vil opnå? Hvad kan friste dig, mon du kan sige nej? Er du stadig fristet?